Vi er vi er blevet YouTubere. Ja. Og vi tænkte, at i stedet for bare at sidde på vores værelse og bare lave sådan en killing, hvor vi sådan, ja, vi er så laver vi sådan noget med, at en dag i vores liv med... Ja. På starten af vores YouTube-karriere. Ja. Okay, det bliver nok ikke en karriere, for jeg tror ikke, vi er så professionelle. Nej, men... Men her kommer det. Ja. Okay. Vi skal... Nu er vi sådan på vej ud til... Ikke noget sted, vi vil bare gerne gå. Og så... skov, ja. Der var så lukket. Der er låst. Okay, der er ikke låst. Så jeg tænker, at vi... Nej, det gør vi ikke. Nej. Der kommer ikke noget alligevel. Nej, det kan vi ikke. Og så... men så... Du kan godt finde noget. Man kan godt klippe flere klip, ikke? Jo. Okay. Men vi går rundt her, og så tænker jeg, at vi filmer, når vi har sløjt lige om lidt. Ja. Og så når vi skal rydde op i klassen, for det har vi lovet vores lærer. Og der er Jat og Maja. Og vi er jo med nu, mand. Jeg er ikke så god til det der med at blokke. Skal jeg gøre det? Skal vi blokke ned fra? Nej. Okay. Men ja. Så vi viser jer lidt rundt på vores skole. Og så at vi outfit of the day. Vi går helt ned i den. Og outfit of the day her. Yes. Og så laver vi lige sådan. Ja. Så det her bliver rigtig spændende, vores lille forsøg. Med og så at tænker jeg, at det er nogle, det er sådan noget challenge, vi laver, og vi laver nu. Ja. Det bliver ikke rigtig nogen seriøse video, fordi vi er ikke særlig gode til det. Nej. Og jo, måske hvis det kommer også sådan, selvfølgelig an på, fordi, hvad det er sådan noget. Ja, men det, jeg laver også, vi laver også den her, fordi jeg plejer... Jeg spammer tit min My Story. Og det folk ikke kan, så tænker jeg, at jeg kan spamme YouTube i stedet for. Ja, og så bliver det også meget sjovt for jer at se, hvis der kommer flere videoer, og vi ikke bare sådan, har fem videoer ude, eller sådan, fordi vi bare sådan... Kommer en hver dag. Der kommer nogen. Gå lige ned ad den vej igen. Ja, der er det. Jo, det gør. Jo, der er nogen der en lille dag i YouTube og sådan. Okay. Se. Der kommer nogen, vi løber. Er så Vi går lidt frem og tilbage, fordi det kan lige bare sådan at sidde med. Ja, så. Og så tænker jeg, at vi filmer sløjt, så kan jeg se vores klasse og sådan noget. Ja, og så vi går op i klasse. Det kan vi faktisk godt. Vi går op i vores, op klasse, vores nu. Klasse, så I kan se vores klasse. Ja. Og den er... Okay, nu har jeg det. Ja, okay. Lidt om os. Så jeg hedder Cecilia. Jeg hedder Liv. Jeg hedder Liv. Vi går i 6. klasse på Skovlunde Skole Syd. Og ja. Skal stoppe. Nej, og så har vi så har vi nogle ja, og så klipper. Hej, nu er det faggot. Vi skal også lige. Laver I noget? Ja. Ja? Ja. Liv, det er i klasse. Kom, vi skal ind i klassen. Vil I være med i vores vlog? Nu. Skal I fucking tag mig? Og så kommer vi ind i vores klasse. Der er lidt mørkt. Hallo mennesker. Vi skal rydde op i spisepausen. På grund af Christina. Ja, vi sætter os herhen. Nej vel. Så nu er vi i vores klasse. I kan lige se her. Så fucking tag mig. Ja, og her så ser vi I kan lige se vores ven her. Han er også YouTuber. Han er bare lidt ældre og laver gaming videoer. Så YouTube kanal kommer lige sådan her, sådan woo. Så vi går. Oh shit. Og så nu har vi faktisk sat os ned, selvom det har vi sagt det hele lidt. Det gad vi ikke, for det var kændeligt. Men det er også lidt hårdt i benene at gå rundt helt tiden. Og vi skal snart ned i sløjt. Der gik til Cecilie fra mig, og jeg tænker bare, at vi filmer lidt i sløjt. Og vi tager det nu ved. Okay, ja. Hej. Det sætter vi i slow motion. Ja, vi regner med at komme med, at vi giver os mange abonnenter og subscribers og sådan noget.
Det er en drøm, vi har. Ja. Yeah. Og blive meget kendt. Nej, hvor er det irriterende. Hvor er det godt. Hej igen. Nu man siger ikke hej igen. Nej, men det gør lige Julie og Sofia. Jo, kan du ikke sige det? Hun siger hele tiden, hej Pia. Nå, nej, hun siger, hej guys. Kom. Ja, hun siger, kom. Nå, men nu er vi på vej ned i støj. Vi går på vores gang. Og Nina og Laura er bag os. Ja. Okay, jeg tror. Ja. Vi, ja. Vi går ned ad trapperne nu. Så sløjt ned i kælderen. Du filmer dårligt, Stille. Nej, jeg filmer godt. Ja. Her er sløjt så. Sløjt selfie. Vinduerne. Jeg vil holde nu. Ja. Kan jeg godt stå? Du holder liv. Og jeg tænker, at vi filmer i sløjt. Og ja. Så når vi skal spise igen. Og nu vi rydder op. Når vi skal rydde op, og så når vi tager hjem. Ja. Jeg skal hjem til min søster, hun skal hjem til sin mor. Mor. Så vi kan godt følges. Jeg skal også, jeg tror, jeg tager hjem til mor først. Mig og Sille er lidt ligesom søstre. Ja. Og hende der, hun er... What the fuck? Hun er, når det er, vi ikke er på skolen og bruger vores selfie-stang, så bliver hun vores kameramand. Vi kommer nok mest til at filme woman. Ikke mand. Jeg ved ikke, om der kommer så mange vlogs fra skolen. Nej, for det er sådan lidt... Men når vi tager... Jeg tror, vi tager strøget med at lave nogle friends og lave nogle challenges og sådan. Ja. Men det, var, det her det er sådan en velkomstvlog, eller bare sådan... sådan nu er vi også på YouTube. Ja. Så... ja, det bliver rigtig sjovt at lave det her. Vi håber, I vil følge med. Ja, vi filmer lige om lidt igen. Og vi håber, at I vil abonnere. Hvor mange gange har vi ikke sagt subscribe? Ja, abonner og subscribe. Så er cellerne så små, som de kan være. Og så kan man lave lige en. Nu er vi så på vej ned til sløjt. Og vores noget træ var alt for tungt. Det er fandme klart, det der. Ja, vi er på vej ned i sløjt. Ja. Okay. Og der skal vi brænde. Brænde en minion. Brænde en minion. Ej, sjovt. Bare for at kan. Og vi er blevet sådan der ret. Jeg er ikke så. Du har også taget gym. Se i gym. Ja, vi skal ned i sløjt. Kom nu. Ja, så får I lov, til at se os, der brænder. Man skal ikke have videoen alt for langt. Nej, man skal ikke have den heller ikke. Hvor langt må den være? Altså, første gang kan den godt være lige under 10 minutter. Nu, Faye! Nu er vi på vej ned hen vores ting. Ja. Nede i det der rum. Der er sikkert låst. Nej, der er ikke noget låst. Så skal vi have... Wow! Jeg sad lige fast med ærmer. Hey. Der, nu er vi i gang med at spise. Ja, og vi har rullet op i hele pladsen. Ja. Os og fem. Nej, fyren. Og fire. I stedet for sløjt. Så. Ja. Så nu får vi hyggetime. Tror den. Ja. Og så har vi kristendom bagefter. Dansk bagefter. Og så hvad der hedder til fint. Ja. Så det er sammen med Alia. Ja. I kan vil være med i video. Vil være med? Det har jeg til YouTube. Ja. Og jeg slår bagfæst. Okay. Jeg tror, de har gået og billedet, vi sidder, og vi har lige fået... Nej, vi har lige fået pause. Ja, vi har lige fået pause. Vi har lektiecafé, altså det var... Hvor man laver lektier. Det er rigtig kedeligt, men det var bare lidt sådan en update, så I hørte, hvad vi lavede. Ja. Vi går imens. Ja. Nu vil vi afslutte den her vlog, og... Og ja. Ja, og det har været en sjov dag, eller det har det faktisk ikke, det har været fint nok. Udover lektiecafé. Udover lektiecafé, det var... Det har været
Det har været sjovt at filme til YouTube. Ja. Og der er sikkert mange, der synes, det er mærkeligt og sådan noget, men det er lige meget. Det er lige meget. Vi synes, det er sjovt. Men det var det for den her vlog, og så kommer der nok snart en til video op. Hej hej. Hej hej.